mit lige skulle det blive at sprinkle i en hetero. Det kunne aldrig falde mig ind. Man ved jo aldrig, hvor sådan en har været hen. Jamen, der er Ole ude i Bollemosen. Ole er sgu da ikke hetero. Han har da kone og børn. Jeg kunne aldrig finde på at være utro med en heteroseksuel.